Gensidig kulturforståelse, uddannelseskontakt og bedre undervisere er nogle af nøgleordene bag et initiativ fra ulandsorganisationen IBIS. Kontaktlandet i Afrika hedder Namibia. Herfra besøger tre lærerstuderende hvert år Danmark. På samme måde besøger tre danske lærerstuderende hvert år Namibia. I månederne forinden forbereder de sig på, at de 4 uger skal i praktik i et land fjernt fra deres vante omgivelser. Ja, altså jeg tror mest forberedelsen den er mental på en eller anden måde, ikke? Jeg tror ikke, man sådan skal forberede sig helt vildt at lægge undervisningsplaner og sige, om jeg vil gøre det og det og det. Altså, jeg tror, man skal tage ned og se, hvordan gør de. Der er langt fra Vordingborg i det sydlige Sjælland til Namibia i det sydlige Afrika. Kulturelt er forskellene store. Det er vigtigt for de tre danskere, der sidst tilbragte en måned af deres praktik med at følge undervisningen i Namibia. For dem var det de store forskelle, der satte tankerne på arbejde. Ret hurtigt så fandt jeg ud af, at det nyttede ikke, at jeg skulle komme herned og lave op på den måde, de lever på. Det er ikke derfor, jeg er her. Hallo. Det er vigtigt at komme væk fra miljøet og de vante omgivelser for at kunne se udefra på sig selv og sin miljø og sin kultur og tage stilling til den. Fagligt får man en masse ud af det. Blandt man ser kritisk selvfølgelig på tingene her, men også på sin egen undervisning. Ude i de klasser, jeg så har undervist, der er de meget generede og meget passive. Så når jeg har stået og undervist dem, så er det næsten været envejskommunikation. Altså jeg har stået og fortalt dem noget, og så sidder de bare og lytter. Og det er jeg ikke vant til fra dansk skole. Danmark and Norway and Sweden and Finland. Første skole, jeg var ude på, den er meget forskellig fra den, jeg er på nu. Men den første, der sad de dubnakket sådan, og tog næsten ikke svare på noget. Og var meget ydmyg og var bange for at få nogle slag. Det kunne man godt se. Sådan træk lidt, når man kom lidt for tæt på. De steder, jeg har været, der har de fået tæsk. De har sådan noget, der hedder en stik, de slår i hænderne med eller over nakken. Og det er ikke rart at se, altså. Når jeg hører ordet autoritær undervisning, så er jeg svært ved at sætte begreber på det, for jeg har aldrig set det. Men jeg kan se, hvad det gør på mennesker hernede. Og det er faktisk meget rart at se. Fordi så har man en forståelse for, hvor frygtigt det egentlig er. På nogle af skolerne, der har de aldrig set hvide mennesker før. Så det er klart, det har skabt stort røre, at vi er kommet ud på skolerne og stillet sig ind i klassen og sådan noget. Så de små elever, de er stimlet sammen om os i frikvartererne her. Og hvis man tager et kamera frem, så flyver det ind foran og vil med på billedet alle sammen og røre ved os og se på vores hud, fordi den har en anden farve, og det har virkelig været sjovt. Det er meget sjovt. Når vi er i klassen sammen med de namibiske lærere, så er der namibisk stemning. I dag der havde jeg en klasse for mig selv i geografi, og de levede helt. Altså, det var fantastisk. De vågnede og var meget nysgerrige og ville gerne høre nyt udefra. Under opholdet boede danskerne på et college sammen med deres namibiske kolleger. Her tilbragte de hverdagen sammen og fik for alvor kulturforskellene ind på livet. Den største forskel, jeg tror, at vi har mødt hernede, det er tidsopfattelsen. Vi har været nødt til at skelne mellem African time og European time. Og det har vi været ret irriteret over nogle gange, ikke? Når vi aftaler at skulle afsted kl. 10 om formiddagen, og man først kommer afsted kl. 3 om eftermiddagen, så kan man godt gå og blive lidt irriteret, hvis man bare sidder og venter. Ikke? Man kan lige så godt være, at man bliver sur over det. Man er nødt til bare at følge med og så sige, at sådan er det her, og vi har jo heller ikke travlt, vi skal heller ikke nå noget. Og jeg synes egentlig, det er meget rart, at man bare sådan kan tage lidt mere stille og roligt. For i Danmark og i Vesten, der drøner vi jo afsted og har simpelthen så travlt, ikke? Og
hvilket forårsager stress og mavesår og alle sådan nogle sygdomme, ikke? Dem tror jeg ikke, de lider af hernede. And you were all listening to the conversation. De namibiske studerendes engagement i læreruddannelsen kom helt bag på de sydsjællandske praktikanter. Det går meget op i at få lært, og så få lært rigtigt. Der er et leben, altså uden videre. Altså. Der er jo ikke noget, man ser på hvor niveau seminarier, hvor folk sidder hals over. Hvis der skal diskuteres et eller andet mellem vores to mandlige kontaktpersoner og os som danske studerende, så er det Kim og Claus, de går til og spørger, hvad synes I om det og det, og bagefter så bliver jeg informeret. Så jeg har mere eller mindre underlagt mig den måde, de betragter kvinden på. Det kan godt være svært, det kan også godt være, at man føler sig tilsidesat. Og det har jeg også gjort nogle gange. Jeg tror ikke, man skal tage de rødeste strømper på og så komme herned. Man skal nok være lidt mere fleksibel, og så får man meget mere ud af det, ikke? Fordi de behandler mig jo ikke dårligt. Selvom at folk er fattigere end i Danmark og har trængere kår og skal arbejde hårdere på en anden måde, måske hårdere fysisk arbejde, så er de glade for deres liv. Det kan man mærke, ikke? I Danmark der er vi negative og utilfredse over den mindste ting og brokker os over alt. Det gør man ikke på samme måde her. Man lærer mest af at se de store kontraster, fordi det er det, man kan få noget ud af, og se forskellene og tænke over, hvad man synes, der er bedst og på den bedste måde at leve på, eller se, hvilke værdier man værdsætter de forskellige steder. Det er på den måde, man bedst får sat sit eget samfund og sit eget liv i perspektiv, ved at se, hvordan andre mennesker lever. Især når de lever så fremmed for en, som namibierne gør. Det var en kold affære for de tre namibere, der ankom til Danmark i januar. Men mødet med de kontaktsøgende elever i Vordingborg var noget, der varmede. For første gang er de uden for deres hjemland. Der er mange nysgerrige danskere, og sammen med indtrykkene fra rejsen er ankomsten meget overvældende. From the airport, although it was dark, but I could see that there's something white, and so I asked what it was, then I was told it's snow. So I was really surprised to see it, because it's just like ice. I just used to see that in the refrigerators and not on land like that. Yeah. We were also very surprised that we saw many whites without blacks. So for us it was a surprise that it's one of the country with many whites and no blacks. I don't know why, but it was a surprise. Yeah. Der er sommerfugle i maven hos første B på Islingeskolen i Vordingborg, da de skal besøge de tre namibere. De er spændte, fordi de i forvejen skriver og tegner til en skoleklasse i Namibia. I'm Peter Cornelius. I'm from Namibia. I'm a student teacher at Ongwediva College of Education. My name is Lahia Angula. I'm also from Namibia in Africa, and I'm studying to be a teacher at Ongwediva College of Education in Namibia. Okay. Lahia. Det er navnet, og hun fortæller os, at hun er lærerstuderende på seminariet i Ongwediva. Den danske undervisningsform er forbilledet for den pædagogiske omlægning, som de unge lærerstuderende i høj grad medvirker til at sætte i gang i Namibia. Some of the learners here, they are too open. They ask questions and they like talking too much. But unlike our learners over there, at times they are shy. Maybe they are going to say something wrong or something like that, so they don't really talk and they are not always sharp in class. But these ones here, they are more active, I can say. The learners here, they can eat in class, and they call their teachers by name, first name. But as you are not allowed to eat in class, and you cannot call your teacher by name.
I think it's also good because by calling them by name does not mean they don't respect them, but that is just a way of interaction, of being friendly, of showing that you are all the same and nobody is superior. It's nice. You know Bushmen? The Bushmen? Do you know the Bushmen? Namibierne gennemfører på Statens Pædagogiske Forsøgscenter et kursus sammen med de tre danskere, der et halvt år tidligere besøgte Namibia. Emnet er demokrati i den tredje verden. Et stort spørgsmål, som en 9. klasse fra Allerød udsættes for. Det er hvilke værdier, man værdsætter de forskellige steder. Det er jo den måde, man bedst får sat sit eget samfund og sit eget liv i perspektiv, ved at se, hvordan andre mennesker lever. Især når de lever så fremmed for en, som Namibierne gør. For de tre namibere er det nyt at benytte både rollespil og gruppearbejde i undervisningen. De mobber noget over, at eleverne skal klippe en afrikansk landsby i pap. Jeg er ved at lave nogle mænd. Nej, det er en baby. Det er babyen i familien. Og det her det er moren, der er gravid. Hvad synes du om, at der lige pludselig kommer tre namibere her og underviser i jeres klasse? Jeg synes faktisk, det er rigtig spændende. Vi vidste ikke helt, hvad det var, vi skulle. Men det var i hvert fald bedre, end hvis der bare sad sådan tre danskere, som havde været i Namibia. Ja. Okay. Så. Adskiller det sig meget fra jeres normale undervisning? Ja. Det er noget nyt. Og det er det, der er det gode. Vi kan lære noget om, hvordan Danmarks undervisning og demokrati er i forhold til andre steder i verden, blandt andet Namibia. Det er jo en del af folkeskolen at stille Danmark i relation til omverdenen. Og det kan vi jo i hvert fald gøre med dem. Og når de så er her, så kan vi oven i købet stille dem helt konkrete spørgsmål og få svar på dem med det samme. Så det bliver spændende. Det kan vi jo selv bygge sådan et system. Which parts of the Danish teaching values can you use in the teaching in Namibia? The way the teachers, I mean, are being friendly with their learners, the way they do divide their learners in class and try to teach them, I think it's something that I can also do back home at home. Try to put them in groups and try to let them be involved in all activities, try to make them all active in class and not only for some learners to ask questions while others are keeping quiet. It's always better to try to ask everybody so that each and every learner can participate. Lærerpraktikanterne er meget opsatte på at lære noget nyt under opholdet i Danmark. Derfor er det skuffende, når de fra danskernes side kun får ros. We did drama today in the main hall. And every person just giving the positive comments. And on my point of view, I dislike it. How beautiful you are making your movements. And I think we did like the sounds very much because it's just expression. Once ever a person is telling you about the positive comments, you will never improve. You are just staying on the same level, thinking that you are always correct. It's a special visit because It's days that I was never idle, always doing something at least. Just if you are not in class, you are out with a friend showing you around. So when I go back there, I have to tell them that being in Denmark as a visitor, you have to be busy always, because it's like everyone wants to show you places. So even if you want to rest, somebody must always come to you and said, K,
can you go and see this and can you go and do this, which is nice. So I mean, I'm really going to see to it as it was my very best time of the year. Okay. Yeah. Don't want this exchange to stop. I want it to continue for years so that many of our people can be exposed to Denmark and see how people are doing things in the outside world. Because many of us are just inside and don't visit. So we need really to see what others are doing outside so that we'll also learn from them and they can also learn from us.